Jeg elsker drenge, især når man skal lege SPLK. Det er da ret sjovt, når man er SPLK. Ja, det var sådan noget, jeg gjorde i anden klasse. Jeg kan huske, du engang skulle, hvis engang skulle lege SPLK, så skulle blive kærester med Robin en hel dag. Og så gik rygterne bare til hele skolen om, at vi var kærester og sådan noget. Det var vi bare slet ikke. Det var kun i SPLK. Ja. Jeg har også prøvet at være til spejderlejr eller sådan noget, og der lavede vi også SPLK. Det var bare sådan en kyssefest eller sådan noget. Var det ikke noget med, at du holdt en dreng nede, og så blev kysset du ham? Var det ikke? Nej, jeg blev holdt nede. Nå, du blev holdt nede, og så kyssede drengen dig. Ja. Hvor mange sekunder var det? 10? Nej, jeg tror, det var 5. Nede? Ja, kildegisninger. Hvis der var nogen, der spurgte, om vi skulle være kærester, ville du så sige ja, tænke over det, sige nej? Jeg vil sige nej, på grund af, at jeg synes simpelthen, at jeg er for ung til at få en kæreste. Det er først noget, man får, når man bliver ældre. Jamen, hvis det var en meget lækker en. Altså, så vil jeg alligevel sige nej, på grund af, at jeg synes, at man skal være ældre, før man får en kæreste. Altså. Man behøver jo ikke at lave aha, aha i sengen, vel? Nej, men det er lige meget. For mig handler det om, at jeg gider ikke blive voksen for hurtigt, og ja, det gider jeg ikke. Når man bliver ældre, har man masser af tid til at have en kæreste i. Altså, vil du gerne have en kæreste nu? Hvis der var en dreng, der spurgte dig? Ja. Det vil du gerne? Mm.